Men hvad er det, du egentlig gerne vil? Jeg vil gerne være musiker. Første levende billede er en sanger på kort. Så har man lige en periode, hvor man tyrer. Så øver man bare fucking meget. Tyrer bare staccato. Nogle gange så tyrer man bare øl. Hver gang jeg skal lave film, så stopper jeg ind i hovedet. Så det er ligesom om, at der kommer en forventning til mig selv. Jeg ved ikke, jeg har det bare sådan lidt, at det kunne være, ikke skal på konservatoriet. Jeg kan bare høre, at du kan spille det mega, mega fedt. Men du fokuserer så meget på at skulle lægge klatten, så det ikke sker. Jeg ved ikke, jeg tænker bare lidt, at jeg søger ind som musiker, men de vil jo have trommeslager eller sådan noget. Det der drive, du har til at få nogle ting gjort og sætte nogle ting i gang og få noget til at ske og få noget op at stå, altså det har du jo. Og hvis ikke du havde det, altså, så ville jeg være virkelig bekymret for dig i den her verden.